Hej, det er mig igen. Anders Jensen fra Grønland CrossFit. De fleste kender mig som Coach AJ, og det lyder sådan lidt kylt. Men sidst der så vi på, hvordan man skulle forebygge rip på hænderne med tape. Og nu er det så kommet dertil, at vi har haft en workout i dag, hvor vi har haft rigtig mange pull-ups og knees to elbows. Så nu har jeg fået rigtig dumme hænder, så det var næsten før jeg fik rip. Hvis man ser her, så ser mine hænder ud sådan nu. Så skal vi se, om vi kan få gjort noget ved, så jeg ikke får et rip næste gang jeg skal lave pull-ups. Jeg har fået sådan en fin en her af Mamma Me, og den er jeg vældig glad for at se her. Hold kæft, den er lækker. Se en gang. Simpelthen bare nydelig. Alt, hvad man har lyst til som crossfitter. Men det vi skal bruge først, det er en saks. Sådan der. Eller en negleklipper. Det bestemmer man sådan set selv. Det du gør så, da du ser der, nu prøver vi at tage udgangspunkt i den, der er der først. Så klipper vi det værste væk med den. Er det vigtigt, at hænderne fortsat er helt tørre. For det er mye lettere at få tak i det. Sådan. Ser det ud sådan. Ikke sandt? Ikke værst. Klipper det værste væk, så vi ikke har sådan en klump af hud. Tager lige lidt der. Så det er vigtigt, at man vedligeholder sine hænder, når man så går og driver med det der CrossFit. Og det kan vi jo godt lide. Så har jeg en sådan fil nu. Har fået klippet den OK ned. Fortsæt lidt på. Så gør jeg det. Jeg har filen. Tager det værste med filen. Der findes mange forskellige ting, man kan bruge til at file ned med. Jeg har set nogen, som bruger også en sådan pimpsten, og det fungerer også vældig godt. Jeg har brugt det før. Filer det værste ned her. Tager det rå. Så har man en bolle med vand, varmt vand, og så har jeg puttet i lidt Salo. Jeg ved ikke, om det har nogen effekt, men jeg synes bare, at Salo lugter vældig godt, så det bruger vi. Hånden ned i, lad den ligge et par minutter til at huden bliver lidt mykere, og så filer man resten ned. Ikke så meget til det. Husk at holde jeres hænder ved lige. Det er simpelthen vigtigt, fordi at så mange i dag, som fik rips på hænderne, fik blemmer og sådan, og der sprak, og det tager jo et par dage ud af træningskalenderen. Når man først har fået et rip, så kan man jo så bruge den tape-teknikken, vi så på sidst, og der findes også en bestemt creme, som hedder CrossFix. Ja. Den kan man finde en plads og købe den, og den hjælper med at hele op på sårene. Der kan også få sådan noget plaster, som man kan spraye på. Det fungerer også OK for at undgå, at du får skidt og ting og sager ned i såret. Så du fortsat kan holde på med dit job. Og det er jo trods alt vigtigt. Husk på, train to feel good. Det nytter ikke noget at blive skadet. Heller ikke i hænderne. Det var alt for mig. Kan I passe på jer selv? Ha' det fedt.